Mogens og Jarl. Sportsidioterne. Zumba. Mogens, kan du huske dengang vi ville gå til Zumba? Ja, det kan jeg godt. Så starter jeg lige med at sætte noget musik på her, og så begynder vi med noget opvarmning. Og det vi starter med, det er, at vi laver helt simpelt 10 armbøjninger. Det kunne vi så ikke finde ud af, så vi går videre og tager 20 sprættemænd. Nej, jeg ved hvad, I kan ikke finde ud af det skide. Så I prøver bare lige selv at finde på noget opvarmning, så går vi videre til Zumbaen lige om lidt. Mogens, det er noget skidt over det. Det gør vi aldrig igen. Nogensinde. Ja!